at vaske sine hænder. Det er rigtigt, for hvis man har fået Nutella. Er det forkert? En ske? Man skal altså vaske sine hænder. Er det ikke rigtigt? Skal man gøre alle? Børste nogle ender helt ærligt. Børste sine tænder. Er det sindssygt, at der ikke nogen, der gør? Hvor mange her børster tænder, hva'? Prøv lige at sige på de voksne. De voksne, de børster ikke tænder. Skal de ikke også børste tænder? Ja, så falder alle tænderne ud. Nå, men ved I hvad? Min nissemor, hun siger, at jeg må ikke spise så meget risengrød til morgenmad og til middagsmad og til aftensmad, for hun siger, at jeg er blevet en lille smule nissetyk. Det passer ikke, vel? Hvem sagde jo? Hold da lige op. Nå, men altså, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet, så jeg kan spise risengrød her den 24. Hvad skal man så gøre, når man er blevet en lille smule nissetyk? Er der nogen, der ved det? Hvad skal man gøre? Spis sundt. Spise sundt? Ja, altså det vil sige, at man skal spise masser af risengrød, masser af smørklat smør og masser af kanel. Nej? Hvad skal man så spise? Grøntsager! Det næste, det bliver vel, hvis jeg skal lave gymnastik. Ja. Ej, jeg er sindssygt! Nå, ja, hvis jeg vil have risengrød juleaften, så må jeg hellere lave noget. Kan I lave nissegymnastik? Ja, men nu er det jo ikke lige frem nissegymnastiksko, jeg har på i dag. Det er mine nye træsko. Jeg tror lige, jeg tager med, så kan vi lige lave lidt nissegymnastik. Ved I, hvad det gode er ved nye træsko? Det er, at de dufter dejligt. Wow! Det gjorde de altså ikke. De dufter surt her. Og de er kun 150 år gamle. Ja. Nå, men... Nå, vi skal op og stå, for nu skal vi til at lave noget nissegymnastik. Så vi kan få lov at spise noget. Kan I godt finde ud af at lave nissegymnastik? Ja, så skal vi gøre sådan her. Ring min numsen, stå på højre ben. Og ring min numsen, stå på venstre ben. Ring min numsen, og så giv en hop. Kan I det? Hop op og ned. Er det for svært? Det skal være sværere, okay. Ring min numsen, og gå ned i det. Jeg ring min numsen, og gå ned i det. Ring min numsen, og så giv en hop. Kan I det? Hop op og ned. For vi hænder det hop over hovedet. Klap i takt til den sang. Kan I mærke, at vi bliver glade? Er I klar til at råbe? Råb nu ja! Det var da ikke at råbe, vi prøver igen. Ring min numsen, stå på højre ben. Og ring min numsen, stå på venstre ben. Ring min numsen, og så giv en hop. Kan du det? Hop op og ned. For vi hænder det hop over hovedet. Klap i takt til den sang. Kan vi mærke, at vi bliver glade? Nu skal I råbe højt. Råb nu ja! Ikke så højt. Nu skal vi spille guitar. Luftguitar ligesom Pius i julepæler. Prøv med luftguitar ned på det ene knæ. Så tæller jeg til 3, så spiller vi rapsole. Er I klar? 1, 2, 3, spil! Det eksploderer lige luftguitar. Når det hænder, det hopper over hovedet. Klap i takt til den sang. Kan I mærke, at vi bliver glade? Kan til at råbe højt? Råb nu ja! Jeg vil godt, jeg hopper og følger. Ring min numsen, stå på højre ben. Og ring min numsen, stå på venstre ben. Ring min numsen, og så giv en hop. Kan du det? Hop op og ned. Ring min numsen, stå på højre ben. Hovsa, nu fik jeg trykket på knappen.